hvis jeg ikke vidste bedre, hvis jeg ikke vidste, hvor stor den var, hvis jeg nu for eksempel bare så et fotografi af den, så kunne jeg nemt tro, at det her det var en menneskehjerne. Der er ingen tvivl om, at hjernens udvikling har spillet en stor rolle for menneskets evolution. Men når vi sammenligner vores hjerne med vores nærmeste slægtningshjerne, altså chimpansens, så kan det faktisk godt være svært nogle gange at se, hvad der egentlig er den store forskel ligger i. Men hjernen, kan vi få den at se? Det kan vi godt, men det er lidt svært at bruge den til noget, fordi hjernen på sådan en frisk chimpanse her, eller på et frisk dyr i det hele taget, er sådan lidt uhåndterligt. Men jeg har snydt lidt hjemmefra. Så her har jeg en... det vi kalder en formalinfikseret hjerne fra en chimpansehund fra 1916. Det ligner jo altså rigtig meget en menneskehjerne. Mm. Altså det er jo bygget op på samme måde med en lille hjerne nedenunder og den store hjerne, nogle store foldninger i hjernebarken. Det sjove er jo faktisk, at chimpansehjernen er jo faktisk også temmelig stor sammenlignet med andre dyr. Men vi slår alle rekorder, simpelthen. Vores hjerne den er 6 gange større, end den burde være. Du har været ude i magasinet. Ja, vi må snyde lidt igen, fordi dyrlægerne i Zoo har taget indvoldene fra den her chimpanse for at undersøge dem. Ja, vi er tilbage til tiden igen. Vi er i 1917. Det er en hundchimpanse, der er død i Cirkus Hagenbæk. Cirkus Hagenbæk. Vi har hjertet der. Ja, her der har vi tyktarmen. Det er der ingen tvivl om. Det her, det er jo maden, som stadigvæk er i tarmen her næsten 100 år efter. Så kosten og hjernes, vores hjernes evolution går hånd i hånd? Den går hånd i hånd, simpelthen. En chimpanse, man har målt det, den gumler på noget cirka halvdelen af dagen. Den sætter sig ikke bare ned 4 gange om dagen og spiser et eller andet. Den sidder simpelthen og spiser hele tiden, hvis den kan komme afsted med det. Det er den måde, den lever på. Den skal spise rigtig meget, mange kilo om dagen, for overhovedet at kunne tilfredsstille sit energibehov. Der er mennesket helt anderledes. Vi spiser sådan noget højoktan mad, og derfor så kan vi jo altså på relativt kort tid fylde maven og få en masse kalorier indenbords. Og den fedt, den kan vi simpelthen putte direkte i hjernen. Og det har betydet næsten alt for, hvordan vores hjerne har udviklet sig. Det kan være meget svært at se forskellen på en menneskehjerne og en chimpansehjerne. Men der er folk, der studerer den slags, og vi skal besøge en ekspert på Panum Instituttet. Nu må vi altså se, hvad forskellen er på en chimpansehjerne og en menneskehjerne. Ja, lad os se på det. Ja, der er jo i hvert fald en i øjenfaldende størrelsesforskel. Hvis du lægger chimpansehjernen der, så kan vi se, at menneskehjernen er 4 gange større end chimpansehjerne. Og det her, det er nok eller det er en menneskehjerne i den store ende, og det er måske en chimpansehjerne i den lille ende. Okay. Så er der en anden forskel, som vi også ser, det er det af antallet af vindinger i store hjernebarken her. Det er de der, der ligger der. De er større og mere talrige, end de er i chimpansehjernen. Det minder egentlig lidt om en torskerogn, faktisk. Ja, det kunne det godt ligne. Okay. Så kan vi se på tindinglærpen. Den er interessant. Det er den, der ligger der. Den er relativt meget større og med flere vindinger og så videre på menneskehjernen end på chimpansehjernen. Det er der, hvor vores primære analyse af lyde, det vil sige sprog, ligger. Ikke? Og der kan vi jo godt tænke på, at vi har jo et meget, meget, meget differentieret sprog blandt mennesker. Det er der, hvor vi sådan, den høje intelligens, kunne man sige. Ja, det kan vi godt sige. Så vi har simpelthen en større computerkraft liggende her. Kunne vi sige det, ja. De nye tanker omkring menneskets hjernens vækst under vores evolution går egentlig mest på, at forstørrelsen er ligget i det område her, både i tindinge og iselappen. Og det er en af teorierne, at noget af det vigtige i hjernens evolution, altså det, at den er vokset, det må have været, at det simpelthen var nødvendigt, for ellers kunne vi ikke lære at lave sådan nogle forfinede stenredskaber, som vi gik og udviklede de sidste par millioner år. Det er bare en teori, men det viser sig også, at der er bivirkninger, fordi det viser sig også, at heroppe, det er også her, man skal søge efter den religiøse følelse. Det er jo lidt interessant, at her var egentlig noget, som måske har betydet en stor rolle i vores evolution,
fordi vi skulle lave redskaber, men det er sandelig også heroppe, at man har de her syn, og man har de der følelser af, at der er noget større end en selv.